her video, der bliver en tower og hill. Og jeg kan rigtig godt lide at bruge shift til at give det, fordi det er mega sjovt. Og så er det meget godt at bruge. Men den er varm. Så er den en lille varm en den der. Og den går rigtig ondt. Og like den her video, hvis I bruger shift, eller hvis I bruger shift. Eller bare like den lige givet det bag. Og så like den, og så subscribe os lige. Det er mega fedt. Kommer der måske flere powerplay-videoer, hvis I gerne vil have det. Det er også lige noget i kommentarerne, hvis I gerne vil have en powerplay-video. Eller flere. Men det er en powerplay-video. Det bliver så sidste her. Fedt. Nej, det bliver det ikke. Nej, det bliver det kun. Altså det bliver det, hvis I ikke vil have, at der skal komme flere powerplay-videoer. Men der kommer i hvert fald en. Der kommer i hvert fald en. Og det er den her. Skriv gerne ned i kommentarerne, om I gerne vil have flere. Hvis jeg tænker over det der elite der. Det er bare sådan en klassisk måde. Og okay, den går hurtigt. Okay, men jeg er den eneste, der så timeren der. What? Det er min hade. Det er den der hader eller mister. Og det begynder bare at hoppe. Jeg har faktisk lidt på en bedre del. Man hopper ikke. Man går og hopper. Yeah, nu kan man rent faktisk klare den. Let's go. Okay, jeg skal være en af de første kampen. Håber vi altså hvis jeg skal klare tower, så skal jeg så skrive kapitalen eller om klare tower. Og ja. Så klarer jeg det tower. Så må det. Nej! Jo. Og nej, jeg spiller ikke det. Der er nogen, der gerne vil spille om det. Hallo! Nu forstår jeg, hvordan. Jeg har ellers lige fået. Jeg var ellers lige kommet verdens bedste station. Altså, det skal jeg ikke spille mere. Jo, bøv. Prøv at se, shit, det er så godt for så mange gange. Og fald ned. Fald ned igen. Ja. Lige præcis, man kan bruge shit. Hallo, op. Au, for det. Op. Altså. Hallo. Nej. Jeg havde taget tid til det. Det vil jeg ikke kende på en. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg altid tager venstre. Måske fordi jeg lige står der. I don't know. But nothing. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad det er, jeg skal. Jeg klarer den. Yeah, der er low gravity. Jeg har low gravity. Seriøst. Jeg har til mig fjende. Nej. Og så hopper. Det er så svært at komme op, når der er low gravity. Og det er så svært at ramme ting. Eller det er sværere at ramme ting. Det er egentlig svært, det er helt svært. Og det gør det også bare sværere, når der er mikroskopisk ting, som ikke er større end 1 millimeter. Prøv at se den der. Det er så svært at lande på. Okay, kom nu. Okay, det gider ikke. Vi skal lige over. Skal jeg lige vise mig. Tag lige med den. Jeg lige vise hende, der står deroppe. Ja. Og sådan der. Og hende der der. Ja, boom. Okay, ikke finde ud af det.
Hallo? Gud, du skal ikke tro, du bedre mig. Sådan. Det var en dag med at trykke i den side. Eller, hvis jeg trykker den side og ude på min skærm, så skruer den op. Det er mega irriterende. Meget. Måske også gerne kommentar med, at vi gerne vil have, at jeg skal spille. Som ikke er Fortnite lige nu, for jeg har ikke rigtig en YouTube-account på min PlayStation til. Eller på min PC, men der og på PC'en har jeg heller ikke Fortnite, så altså. Skriv gerne. Let's go! Nej, kan jeg ikke. Okay, min mave rumler mig. Han er jo sindssygt shortcut. Det kan man ikke. Let's go! Fight! Så jeg håber, jeg kunne lide det her. Jeg kunne så musik, jeg kan så spørge.